Og for mig så tror jeg, at der har det været øh, en, altså jeg oplever det som en kraftfuld ting for mig, at jeg har arbejdet med shamanisme i snart 20 år, nej, måske mere end 20 år efterhånden, øh, til at kunne rejse væk fra det her sted, som jeg kalder mig, og som er min almindelige dagligdags opfattelse af Andreas, og kunne rejse igennem slørene. Igen, det er jo bare en måde at tale om det Ja, på. præcis. Men at kunne rejse andre steder hen og tage et andet menneske i hånden, både rent fysisk, mens de ligger på briksen, men jo også i deres indre univers, og løbe igennem junglen og se, hvad det er, der dukker op, og møde alle de gaver, og nogle gange noget, som man fortolker som noget farligt, og så få oplevet det sammen, og måske få det gjort til noget, som kan være en allieret, frem for noget, som begrænser os, eller skyder os tilbage til start, eller i nogle retninger, som ikke er sunde for os.